Hvad er det? Hvad er det, Siva? Pip? Nej. Nej, en høne. Ja. Ja. Nej. En anden bog. Mm. Har du selv fundet en? Skal det være den her med brandbilen? Nej. Nej. Skal det være den med hundene? Nej. Skal jeg tage ind og hente en helt anden bog? Ja. Så må jeg ind og hente en bog. Det kommer lige om lidt. Her skal du bare se, skat. Det er så godt. Hvad står der i bogen? Hvad er det? En ko? Nej. Nej, hvad er det der? Det der. Hvad er det? Det der. Det der. Hvor er hesten henne, Siva? Det er rigtigt, skat. Jo. Der kom nogen, der forstyrrede vores læsning, var det, Siva? Ja, nu slukker jeg den. Sig hej hej. Hej.